velkommen til det allerede tredje afsnit af min julekalender, som i dag bliver en video, en faktisk meget normal video. Det bliver en novemberfavoritter, som I nok har set på titlen. Fordi at det skal jo også op, ikke op? Jeg har ligesom også haft nogle favoritter i november, og jeg har faktisk haft sådan okay mange, vil jeg sige. Så jeg tænker egentlig bare, at jeg vil komme i gang, og jeg starter med mine beautyfavoritter, as always. Den første beautyfavorit, det har været den her mascara fra Lancôme. Og jeg købte den i sådan et lille gavesæt, fordi der begynder at komme de der gaveæsker ind i Matas, ikke om? Og jeg købte den til mig selv, for jeg manglede mascara. Og så jeg, at den her var i et gavesæt, og så kostede det 130, tror jeg. Og så var der også en eyeliner med, og en læbestift og en nylak. Den her mascara, som var min absolut yndlingsmascara nogensinde, og det er Lancôme's Hypnose Drama, tror jeg der. Og det er den her, hvor børsten den er sådan en lille smule buet, og sådan bare i helt sort, selvfølgelig, fordi det er sådan en yndlingsmascara farve, ikke? Og sådan bare sindssygt god, og sådan også super handy lige her med. Men ellers så ville jeg da gerne have den i en stor, ikke? Fordi det er bare, den er bare så god. Jeg elsker seriøst alle Lancôme's mascara så meget. Så det har helt sikkert været en af mine største favoritter i den her måned. Næste favorit, det har været et pigment fra MAC, som er det her pigment, som jeg elsker så meget. Og det var så, jeg så, at Lasse Olsen havde købt det i London, mener jeg det var. Og jeg så det, var det mandag aften eller sådan noget, og jeg var nødt til at købe det tirsdag dagen efter. Fordi jeg har aldrig set det. Jeg havde aldrig set det her pigment, og det er så flot. Og det er det pigment i farven Blue Brown. Og det er sådan, det kommer an på, hvad for noget lys, der kommer ind på. Enten så er ens øjne skal blå, eller sådan brun. Næste favorit, det er faktisk så den anden ting, der var med i det der gavesæt, eller en af de andre ting, og det er deres eyeliner. Og det er fordi, den her eyeliner, det er bare, altså det er bare en helt almindelig sort eyeliner, og så er det sådan en blyant eyeliner. Men den holder rigtig, rigtig godt, det er ikke sådan en, og det, altså pludselig er let og sådan smudge ud, så er den også, den holder rigtig godt. Det er ikke sådan en, der løber væk i løbet af dagen, sidder derude, når man kommer hjem, eller hernede, eller hvad ved jeg. Den bliver bare, hvor den skal. Min næste favorit, det har været den her, den så jeg faktisk også i Astrid Olsens London. Og købte den så også dagen efter, fordi at det er MAC's Mineralize Skin Finish Highlighter i farven Gold Deposit. Og jeg bruger den ikke kun den her som highlighter, jeg bruger faktisk ret meget på mine kinder for tiden. Jeg bruger først tager en bronzer, så tager jeg lidt af den her på, ikke for meget, fordi jeg er sådan rimelig bleg. Og der er sådan rimelig voldsom ting, der er faktisk for mig. Men en lille smule, og det gør sindssygt meget, og så tager jeg også en almindelig highlighter på heroppe. Og den er bare så flot, og jeg bruger den hver dag, og jeg synes, altså den gør bare lige rigtig meget til ens look, ikke? Næste ting, det har været den her beauty blender, og det er den originale beauty blender. Den var hvid fra starten, nu er den mega gross, men jeg skal have den vasket. Den har jeg også brugt hver dag, fordi at, jeg gider egentlig ikke rigtig at lægge foundation med andet nu, efter jeg har fået min beauty blender, fordi at beauty blender, det er bare det bedste til at putte foundation på, kan jeg godt fortælle jer. Og concealer under øjnene og concealer i det hele taget, og den er bare sindssygt god. Sidste beauty favorit, det har været den her moisturizer fra mærket Clean & Clear. Og det er den hedder Morning Energy Skin Brightening Daily Moisturizer. Og jeg må have vist den en gang før. I hvert fald så var den med i min unboxing video fra Lux Plus. Jeg ved ikke om jeg har vist den efter. Men det er fordi jeg har ikke brugt den så meget, men jeg har brugt den rigtig meget den her måned. Fordi jeg var lidt tør for min anden moisturizer, så jeg var nødt til at bruge den her. Og så har jeg egentlig bare, jeg var bare vildt glad for, at den fugter huden rigtig, rigtig meget. Og så dufter den vildt godt, den dufter meget sådan frisk. Det er også en morning energy, ikke? Så har jeg en anden favorit, og det har været det her kamera. Jeg har været så glad for det. Jeg har fortalt rigtig meget om det i min i det første afsnit, hvor der ligesom er en giveaway i gang lige nu. Som I forresten kan deltage i. Jeg fortæller alt om det inde på, min første decembers afsnit. Og så står der også alle regler nede i beskrivelsesboksen og sådan noget, som I lige kan gå ned og kigge, hvis I vil være med i konkurrencen om. Så det her kamera, som er forresten mega lækkert. Men det har jeg bare været sindssygt glad for i den her måned. Og det bliver jeg ved med at være sindssygt glad for, fordi at, ja, det er bare lækkert det her med og tage billeder og få det printet alle sine minder og sådan noget. Det har jeg bare været rigtig glad for. Så har jeg noget te med, og det er mega passende til lige den her måned. Men jeg har drukket rigtig meget i november måned. Og det er den her julete fra Fredsted. Og den smager bare vildt godt, men mest med honning eller et eller andet sukker i, eller sådan et eller andet, ikke? Honning helst, ikke? Ikke så meget uden, der smager den ikke så meget, vil jeg ikke sige. Men jeg dufter bare rigtig godt af ja, jul og sådan noget, og den har jeg bare drukket rigtig meget op til, fordi at som sagt rigtig mange gange før, så har jeg været julestemning hele november, det er altid. Så julestemning på Fredsted, og man kan 100% stadig købe det. Vi har købt det i Netto, hvis det er. Og den sidste ting, det har været
peanut butter. Og det her, det er totalt meget forkert. Peanut butter, den rigtige, det er der fra Skippy, ikke? Men jeg kan leve med det her. Det er sådan noget økologisk noget. Men den smager rigtig godt. Og jeg har taget den med, fordi jeg har spist lidt meget peanut butter den her måned. Fordi det var... Og så er det den der crunchy. Jeg havde aldrig prøvet den, og jeg vidste egentlig ikke rigtig, hvad det betød. Men der er sådan nogle peanutstykker i. Og det er altså bare... det smager rigtig godt. Og den smager rigtig godt, og bare... duften, jeg elsker det så meget. Det minder mig bare om sneakers. Nå, den er sådan her ud. Jeg tænker, jeg har set den. Den er købt i Superbrugsen. Hvis I kan finde den andre steder. Så det har jeg spist pretty meget, og det er mega usundt, så not good. Men det var egentlig alle mine favoritter for den her måned. Ja, jeg tænkte, jeg havde mange, men jeg tror ikke, jeg fik dem ud i lang tid. Men jeg håber rigtig meget, at I kunne lide den her video, og så ses vi bare i morgen. Hej hej!